men viste, at han sagtens kan med på det her niveau, og han har til tider tvivlet lidt på egne evner. Der kommer et indlæg her, El Tornado, og der var den, der så første mål i aften. Og det er altså Niller og FC Midtjylland, der scorer det. Og så vi netop lige nogle af Quacks modstandere i går, Randers FC. Ja, det er ligesom, om så, det animerer spillere. Og nu skal Quack lige få styr på det igen. Og se her, det kan være, han får et kick-off mål. Ronaldo. Ej, det er godt det her! Foran en mål fra Quack. Og så ikke et glimrende modsvar. Og Quack kan ikke dribble ind hjem. Det gør han ikke, han tager et resolut skud her. Også et power shot. Ja, men altså, hvis man har et dansk flag ud foran sit navn i FIFA, så ved man det også om noget kvalitet. Og der er så også et kæmpe community her i Danmark, hvor man... Lad os se her, Ronaldo Quack. Oj! Den rammer han på gul, det er han træt af. Men det er så flot spil frem, det er at kombinere sig igennem. Se. Altså der. Oj! Fornemt fra Quack. 2-1. Han har, som jeg sagde tidligere, han har tvivlet meget på sin egen sidste mulighed i første halvleg. Quack mod med keeperen. Fint succes for bokset. Kan han holde den, så det ikke bliver flottet af? Der. God redning. Meget mere velovervejet og disciplineret, end vi har set ham. Specielt i forrige sæson. Lad os se her, om det er altså også godt spillet! Og så der var den! Der! Det er virkelig et flot mål fra Niller. Der kan være så meget boldbesiddelse i anden leg, men han bruger den i min ægte her. Ja, han er også uheldig der. Ja. Oj. Får vi et hjørnespark, eller får han hakket den væk? Nej! Mbappé. Det var lige ved at blive skæbnesvangert. Ja, det er bare tæt på. Han er frustreret deroppe. Forståeligt nok, men det bliver altså 2-2. To udbanede mål. Til Niller, det er fuldstændig åbent, det her. Sådan, håndslag mellem The Kid og Bækkelund. Nummer 2-2. Ja, udbanede mål med til Niller, men alligevel, det er forholdsvis åbent, det her. Ja, jeg tør ikke spørge om det i hvert fald. Dyreste hold med hotel i Team of the Year-spillere. Og det gør altså også en lille forskel. Lad os se her. Godt spillet. God mulighed for Bækkelund. Der tror jeg, der er bare 1-0. Bam, man. Det er så flot. Det er flot. Og det er simpelt. Han får spillet den her høje bold over til venstre, så hakker han bare med venstre skøjten. Ja, lad os bare lige nyde den igen. Ja, det kan ikke gøres bedre, den afslutning. Ronaldo, fin dragback. Det skal godt vende rundt. Meget resolut fra Bækkelund. Her så er det 2-0! Så flot det der, Bækkelund. Vi har haft optakt til enkelte muligheder. 2-0 før dig. Så kan det være, der sker noget her. Der. Oj! Fornemt lavet af The Kid. Det er flot, det der. Når man er op mod spillere, der er rigtig dygtige til det, så kan det føles som om, at modstanderen bare hele tiden er over en, og man får aldrig rigtig rum eller plads til at selv at se nogle muligheder eller sætte noget op. Oj! Her får han sat noget op i hvert fald. Bækkelund. Og det er altså en erfaren aktion, det her. Vælger ikke at give muligheden for, at han kan få bolden. Jeg tror, det her det var det. Hazard, scoop turns, drag back. Der var der! Ja, så kan man også lukke det ned. Lille let på 18 der for Lasse Bækkelund, og så ender han altså med at tage en... Ja, sikker sejr i hvert fald sådan på papiret. Ja. Tæt det her, men ja, fornem afslutning for Bækkelund. Ja, virkede på The Kid og FC Midtjylland som om, at det betød så meget, hvis de tabte det, så ville det gøre noget. Det gør det i hvert fald. Det bliver en sejr til Esbjerg. Så er vi gammel.